Vi skal se lidt på, hvordan du ændrer og tilføjer i træningsprogrammerne. Det du starter med, det er at åbne en browser op, og så skriver du det, der står heroppe, eller kopierer det, som jeg har sendt til dig. Det kopierer du simpelthen ind i dit browser tekstfelt heroppe. Så får du det her frem. Og det første du gør, det er, at du bruger det brugernavn, som jeg har givet dig, eller som du selv har givet mig. Og så taster du passwordet ind, og så trykker du på login, eller trykker enter. Når du har gjort det, så kommer du ind i oversigten i vores backend, Joomlas backend. Og det eneste du skal gøre, når du skal ændre, tilføje et eller andet i træningsprogrammet, det er at gå herop i content. Så trykker du på artikel manager. Og når du kommer ind her, så får du en oversigt over alle de artikler, som vi har inde på Puls 3060. For at afgrænse det, så vi kun ser træningsprogrammerne, så går vi op her og siger Search Tool. Det gør vi trykker på den. Så for at afgrænse det, så vi kun har vores træningsprogrammer, så trykker vi på Select Category. Og så går vi ned i træning her og trykker. Og nu har vi en fuld oversigt over alle træningsprogrammer på Puls 3060 hjemmesiden. Du vælger det hold, som du skal ændre, og du skal selvfølgelig kun ændre det, du har ansvaret for. Og så kommer du ind i det billede her, og det er simpelthen der, hvor vi laver artiklen, som vi kalder den. Vi har heroppe, for lige at kort at vise dig det, så har vi en editor heroppe fuldstændig på samme måde, som du kender den fra andre tekstbehandlingsprogrammer, som Word og Page og hvad man nu ellers anvender. Stort set de samme ting. Og hernede, det er jo her, hvor træningsprogrammet står, og der skal du blot ændre. Føre musen over, så cursoren står og blinker ligesom her. Og så hopper du ellers videre til aktivitet, løb i alt og ændre det, og hvem der nu ender er træner, det kan du også ændre, hvis der er behov for det. Når du har gjort det, inden du gemmer dit arbejde, så skal du lige være sikker på, at det du har lavet her, det er korrekt. Hvis der er et eller andet, du er i tvivl om, du har tastet forkert eller et eller andet, så gå herop fuldstændig som i et tekstbehandlingsprogram og trykker undo eller en gang tilbage. Du kan også, hvis du er i tvivl om, hvad du har lavet, så i stedet for at trykke save eller save close osv., så trykker du på close. Så er der ingenting, der er gemt. Du er tilbage i oversigten, og du kan så starte forfra ved at trykke på den artikel eller det program, som du vil ændre på. Nu har du ændret alle tingene her, og du er godt tilfreds. Jeg vil samtidig lige sige, at sådan noget som smileys eller ændre i skriftstørrelse og font osv., det skal du ikke gøre. Hvis du gør det, så går jeg ind og ændrer det hen ad vejen. Og det har vi simpelthen valgt at gøre, så vi får et ensartet look på siden. Nu er du tilfreds. Du går op og siger tryk her på, du siger save. Så skal vi lige se en gang, om det vi har lavet, det også er i orden. Så vi går op og trykker på Puls 3060, hvilket betyder, at nu åbner frontenden sig op. Altså det vil sige, det alle sammen ser på i vores dagligdag. Vi går op i træning med musen her. Vi trykker ingen sted endnu. Vi venter på, at vores drop-down-vindue kommer her, og så trykker vi på grønt hold. Det var det, du ændrede. Og så går vi lige ind og tjekker, om det ser okay ud. Og det er vi så enige om, at det gør det. Så du går tilbage her til administrationssiden igen og siger Save and Close. Nu har du faktisk ændret i træningsprogrammet, og siden er opdateret. Alt er i orden, så nu vil du gerne gå ud, eller det skal du. Så trykker du heroppe ved tandhjulet og går ind og siger Log Out. Nu har du faktisk ændret det, du skulle, og alt skulle være på plads og i orden. Håber, du kan bruge det, ellers så skriv endelig til mig på mw@puls3060.dk. Hej.